Kære mor, i 1953 blev du med danskernes opbakning, tronfølger og siden hele Danmarks dronning. Se, nej for Søren. Nu skal I se. Du var søstærk fra start som din far. Det skulle vise sig værdifuldt med kongerigets skæbne hvilende på dine skuldre. For du står, når andre går i knæ i Højsø. Måske fordi du har sømandsblod i årene. Måske fordi du står solidt og værner om dine rødder. Måske fordi du har ladet dig lede af noget større. Ej, det er pommes stop. Sådan. Hvordan begår man sig som nysgerrig journalist ved hoffet i kongehuset på de bonede gulve, når man gerne vil fortælle nogle lidt anderledes tv-historier, uden at overtræde etiketten og blive sat på porten? Det har jeg bestræbt mig på i over 30 år. Så her er min hyldest til dronningen, med nogle af de scener og hendes mange gode replikker, jeg fik mulighed for at forevige gennem årene. Ja, en rygesalon var noget, man altid havde i gamle dage på skibe, hvor herren gik op og røg deres cigar. Og det, den hedder rygesalongen, det må siges, at i den skib, der ryger vi nu alle steder. Og med hjertelig tak for hendes majestæts 52 års tro tjeneste for Danmark, som er mere end en 50 års fortjenstmedalje i guld og en elefantorden værdig. Inden dronningen abdicerer, holder hun den allersidste af sine audienser. Det hedder offentlig audiens den dag, og så kommer folk, når de har det ærende, der er af den beskaffenhed, at de gerne må komme. For det, altså, der kom, hvis man kommer, og der er nogen, der bare vil se af dem, så går det altså ikke. Siden hun besteg tronen i 1972, har dronningen hver anden mandag året igennem afholdt i alt omkring 1000 audienser. Det svarer sig til, at dronningen har hilst på og ført en samtale med omkring imponerende 80.000 danskere i årenes løb. Hvilket igen kan omregnes til, at hun har givet sig tid til at modtage og tale med hvad, der svarer til alle tilskuerne i 2 fyldte idrætsparker. Det er en helt speciel oplevelse at være, lad os kalde det, backstage i kongehuset og opleve alle de mennesker, som med stor entusiasme arbejder bag kulisserne og får hjulene til at rulle i hoffet. Ikke kun de gamle biler og guldkaretten, men et utal af andre vigtige funktioner. Indenfor i kongehuset har det også været hoftjenernes opgave at sørge for opfyldning af dronningens foretrukne græske cigaretter. Indtil det blev politisk ukorrekt, kunne dronningen slå asken af sin cigaret så elegant som nogen. Dronningens 2 søstre er også stærke personligheder, som jeg har haft glæden af at møde og interviewe. Nu har alle 3 søstre, Margrethe, Benedikte og Anne-Marie, mistet deres ægtemænd. Det har været en stor fornøjelse at møde kong Konstantin i sit eksil hjemme i villaen i Hampstead i London, og først og fremmest prins Henrik i sit fristed på slottet i Kais, i harmoni med sig selv, i sine vinmarker, i sit hjemland, Frankrig. Dronningen har i sin regeringstid været et engageret vidne til mange store historiske omvæltninger. Her er vi i Sydafrika, hvor hun ikke blot tog på safari med sin søn Frederik, men først og fremmest var på officielt statsbesøg hos den første sorte præsident, Nelson Mandela. Og vi fløj i helikopter ud til det fængsel, hvor Mandela afsonede 27 år for sin kamp mod apartheidstyret. Det bliver spændende at følge, hvilken stil Frederik vil lægge i et nyt moderne kongehus. Måske vil han i miljøets tjeneste vælge at tage toget i stedet for flyet på tur i Europa. Kongehuset disponerer i år en fornem salonvogn, som dronningen vel sidst brugte, da vi fulgte hende på statsbesøg i Belgien. Og det er dog en del år siden. Overdragelse af tronen sker uden den pomp og pragt, man bruger i det engelske kongehus. Man kunne selvfølgelig have købt rekvisitterne og tronstolen fra tv-serien The Crown, der bliver solgt på auktion i London. Men her til lands nøjes vi med tronoverdragelse i statsråd, rettidig omhu og folkelig hyldest. Det er jo en gave, at der er en ende. Skibet. Det deler vi. Det er vores ansvar. Jeg vil føre det videre med ære, med omhu og med blik for, at stjernerne altid vil lyse og lede mig, som de har ledt dig
og andre før os.